Hvad satan? Ja. Nu starter vi. Jep, så velkommen til Sørens fremlæggelse af kosmologi. Okay. Class roll. Class leader. Roll. Hej min yndlings første G, C-niveau klasse. Læs det med smart. I dag skal jeg handle om kosmologi. Okay, hvad er indholdet i kosmologi? Jo, vi kommer ind over det kosmologiske princip, universets udvidelse, kosmologisk rødforskydning og normal rødforskydning. Så kommer vi ind over Hubble's lov og bestemmelse af Hubble's konstant, og hvordan den lille fyr har gjort det var. Yes. Okay. Vi har noget, der hedder det kosmologiske princip. Hvad er det? Jo, ser jeg. Hvis vi tager universet, og zoomer ud, og så zoomer endnu mere ud, og zoomer lidt mere ud, og zoomer mere ud, og zoomer allermest ud, så vil vi kunne se, at sådan noget som galakser og grupper af galakser, vil være ligeligt fordelt. Det vil altså sige, at massen er ligeligt fordelt i hele universet. Vi glatter det ud. Det er udglattet. Ligesom en sandkasse, hvor alt sandet på udzoomet skala, det er ligeligt fordelt. Og det kalder vi, at universet er homogent. Derudover, så er universet også isotropt. What? Universet er isotropt. Hold fast i den. Så det handler om, at hvis vi placerer Egon tilfældigt et eller andet sted i universet, slipper ham, så vil han ikke vide, at han først er dø. Det er lige meget. Han vil ikke vide, i hvilken retning han skulle gå i, fordi universet har ikke nogen foretrukken retning, og alt ser ens ud i alle retninger. Hvilket passer ret godt med, at det er homogent, fordi så ser det ens ud i alle retninger. Fordi det er ens. Ja. Så ja. Og derudover kan man også sige om universet, at det kan nogle bund, top, kant, midte. Så hvad er det så? Se, det er svært at svare på. Så skal vi også snakke lidt om universets udvidelse. Der er måske nogle af jer, der har været heldige og har fået lidt fysik indbords i sammenhæng med en samtale med jeres onkel. Og hørt om The Big Bang. Hvordan universet startede. Så det er måske velkendt for nogle af jer, at universet startede med The Big Bang. Og det siden da har udvidet sig. Og det faktisk har gjort det i 13,8 milliarder år. Det der så er ved universets udvidelse, det er, at det ikke udvider sig i én retning, men det udvider sig i alle retninger. Man kan sammenligne det lidt med en ballon. Ikke en af de balloner der er sådan der, men en ballon. Med en ballon. Når man puster den op, så udvider den sig i alle retninger. Og hvad der også er interessant ved det her, det er, at udvidelsen accelererer. Okay, så vi vidste, at universet startede, eller Big Bang, det var for 13,8 milliarder år siden. Betyder det så, at universet er 13,8 milliarder lysår stort? Nej, fordi det universet, det ekspanderede i alle retninger, og det er accelereret. Og det betyder faktisk så, at universet er omkring noget omkring 40-45 milliarder lysår stort. Vi fortsætter. Rødforskydning. Hvad er rødforskydning? Jo, vi kender alle sammen, når en ambulance passerer os. Fuck. Okay, 2 sekunder. Jeg skal lige have et billede til. Så fortsætter vi. Skal vi hjem. Jeg skulle lige have det her billede. Vi snakker om ambulancen. Den vi kender, når det er, at vi ser en ambulance, eller vi hører en ambulance, så når den er langt væk, så er intensiteten og frekvensen virkelig lav af tonen, vi hører. Men når den så kommer tættere og tættere på, så stiger frekvensen, så stiger tonen. Og når den så bevæger sig væk fra os igen, så falder den. Så vi havde, at når den bevæger sig mod os, så steg den. Og når den bevæger sig væk fra os igen, så faldt den igen. Okay, på samme måde, så virker det egentlig med lysbølger. Fordi, hvis vi siger, at vi har hele det synlige farvespektrum,
så er det røde del den, der er, som man kan sammenligne med den laveste tone, og det blå sammenlignes med det højeste tone, hvis vi skal fortsætte i ambulanceperspektivet, analogien. Og når man så har en stjerne eller en galakse, der udsender en lysbølge, hvis den så bevæger sig væk fra os, så vil det betyde, at den hiver i lysbølgen, og det vil sige, at lysbølgen bliver udstrukket, og det vil sige, at den bliver mere rødlig. Okay. Hvad sker der der? Jo, hvis vi har et punkt A, og vi så har en lysbølge, der bliver udsendt, så enten når næste bølgetop igen, så vil vores planet jo have rykket sig i den her retning. Og det vil så sige, at der er blevet længere mellem den her den her bølgetop og den her bølgetop, end der egentlig ville have været. Og det vil så sige, at lysbølgen er blevet rødforskudt. Det kan man se, for eksempel på det her billede, hvor man kan se, at det her, det er den, vi siger bare, det er en streg. Det er en streg. Vi kommer ind på det lige om lidt. Det er en streg. Den her streg har rykket sig i den forkerte retning. Okay, vi siger, at det her, det er den, vi modtager. Og det her, det er den, der bliver udsendt, og det er den her, vi modtager i rødforskydning. Så vi udsender noget, der er sådan forholdsvis gul, og så når vi får det, så bliver det rødt. Okay. Og i blåforskydning, som er tilsvarende rødforskydning, fungerer det på samme måde. Det handler så om, at vores ambulance bevæger sig hen imod os. Altså frekvensen stiger, tonen stiger. Okay. Det vil så betyde, at hvis vi har punkt A her, og så at den lysbølge, den bliver udsendt, så vil vi have en planet, der bevæger sig i den her retning. Og så vil det så sige, at den her næste bølgetop, den kan man se være tættere på den her, end den har været, hvis det var, at den ikke var, hvis den var, end den har været, hvis den var, at den ikke har flyttet sig. Så det vil så sige, at den er blevet blåforskudt. Det kan man så se på den her figur, for det her er den udsendte, den er lidt mere rødlig, men vi modtager den som lidt mere blålig, det vil sige, at frekvensen er steget af, at den er rykket sig hen imod os. På samme måde med ambulancen, hvor tonen stiger. Okay. Det der så er, det gælder så for de nærliggende stjerner og galakser. Men når vi så kommer lidt længere væk, så er der også den her rødforskydning. Den bliver så kaldt for kosmologisk rødforskydning. Der er lidt den der kosmologiske, det er sådan lidt zoomet ud, ikke? Og ja, det kan man godt se. Der var farvespektrummet. De sorte her, det er de felter, som hydrogen kan absorbere. Det vil sige, at dem kan vi ikke se, fordi hydrogen har absorberet dem. Okay, med det på plads. Så skal vi snakke om, at universets udvidelse påvirker, at der er rødforskydning på fjerne galakser og stjerner. Hvorfor? Jo, hvis vi har en bølgelængde her, og en afstand til en galakse her, eller mellem to galakser her, så hvis afstanden til mellem de her to galakser fordobles, så fordobles afstanden, så fordobles længden af den her bølgelængde også. Okay. Så det må jo også betyde, at hvis bølgelængden bliver strukket ud af universets udvidelse, så må det jo også betyde, at den bliver mere rød, fordi så, som vi vidste, så falder frekvensen. Og så vil det sige, at den bliver mere rød, det vil sige, at ambulancen kører væk fra os. Så hvis vi har en fjern galakse, så udsender den en lysbølge. Ja, det er den her lysbølge. Den udsender bølgen som den her. Fordi alle stjerner og galakser udsender lysbølger. Og det samme, og hydrogen optager altid de her bestemte energier. Så når vi har solen, så kender vi det her, at de her sorte streger er der. Når vi har den nære galakse, så kan vi se, at så er den blevet rødforskudt en smule. Og det handler om det her med, at den bevæger sig væk fra os. Som de fleste galakser gør, fordi universet udvider sig, og alting bevæger sig væk fra hinanden. Men så har vi også den fjerne galakse, der er endnu mere
rødforskudt. Og det skyldes så, at mens den her bølgelængde, eller den her lysbølge har flyttet sig hen imod os, så har universet udvidet sig og strukket den ud. Og det vil så sige, at det er blevet rødforskudt. Og det kan man se på fordi det her sorte felt, det var jo ligesom det hydrogen, det optog, og den skal normalt optage det der, men den har optaget det der, så det må jo betyde, at hydrogen ændrer sig ikke. Hydrogen ændrer sig ikke, det er fast. Så det må betyde, at det er bølgelængden, der har ændret sig. Og det er lige præcis derfor, at man ved, at der sker, hvor langt, og med det kan man så udregne, hvor langt forskellige galakser ligger væk, fordi desto længere travel time, desto mere bliver den rødforskudt, for desto længere tid tager det jo at komme hen til os, og desto længere tid har universet til at udvide den. Så ja. Så kommer vi så ind på Hubbles lov og Hubbles konstantbestemmelse nu. Hubbles lov, den siger, at hastigheden på en given galakse, hastigheden væk fra os på en given galakse eller stjerne, den er givet som afstanden til den ganget en konstant. Okay. Det vil altså sige, at hastigheden, den er lige med Hubbles konstant gange afstanden. Så det betyder, at der er en konstant sammenhæng mellem hastigheden, så hvor en galakse bevæger sig væk fra os, og hvor langt den er væk allerede. Og det passer så rigtig godt med det her med, at det accelererer. Fordi desto længere den er væk, desto hurtigere flytter den sig. Og det ham her, Hubble, han har gjort for at bestemme sin konstant, det er at observere afstanden til forskellige galakser, de nærliggende galakser og stjerner, og så sammenligne det med hvilken hastighed de bevæger sig væk fra os på. Med det så fik han nogle forskellige punkter, som man kunne lave en lineær sammenhæng med. Det er det, vi har haft på matematik C. En lineær, så der viste, at der var en lineær sammenhæng mellem de her to. Og den her lineære sammenhæng, den har han kaldt for Hubbles konstant. Så det vil altså sige, at hvis vi har en afstand, så skal vi gange den med Hubbles konstant, og så får vi hastigheden. Hvis vi har en afstand til en galakse, så skal vi gange den med Hubbles konstant, og så får vi, hvor hurtigt den her galakse flytter sig. Og det her, det er altså en af de konstanter, som der er eksponentielt bestemte, hvilket egentlig er en super spændende ting. Hvad man også kan sige om det her, det er, vi har lige et par minutter mere, inden timen er over, det vidste jeg ikke, om jeg vil nå, men det er, at vi kan snakke om skalefaktor. Okay, hvad er det? Jo, det handler om, at vi havde den her, det handler egentlig om den her, det vi snakkede om før, med at vi havde en afstand mellem to galakser. Hvis den afstand, den fordobles, så vil afstanden på den her lysbølge, så vil lysbølgelængden også fordobles, fordi alting fordobles, det følges ad. Det vil sige, at der er ikke noget, der bliver større end noget andet. Det følges ad. Så hvis vi tager noget relativt og siger, at universet nu, den har skalefaktoren 1, så vil universet tidligere, hvor skalefaktoren var en halv, være halvt så stor. Så det følges ligesom ad. Og så er der en sammenhæng mellem Hubbles lov og den her skalefaktor, men fordi vi kun har det på C-niveau, så skal vi ikke ind over det. Så ja, det var det min klasse. I må have en god dag, alle sammen. Vi ses på torsdag.